Hej alle sammen og godt nytår. Jeg håber, I har haft en fantastisk nytår og er kommet godt ind i det nye år. Jeg sidder lige med en lidt speciel te. Det er den her chai latte med choco orange smag. Og jeg ved ikke helt, hvad jeg synes om den. Den har en meget, meget speciel smag. Nej. Det var ikke lige mig. Det var egentlig, jeg har fået mine pindevinder, så derfor tænker jeg, at jeg skulle prøve den. I dag, der tænker jeg, at jeg skal snakke lidt omkring min mål med hensyn til YouTube. Jeg så på et tidspunkt en video med Christine Slot, hvor hun snakkede lidt omkring det her med for succes på YouTube, og hvad det kræver, og sådan nogle ting. Og da jeg så den video, så tænkte jeg, hold da op. Der er med mange ting, man skal holde styr på, hvis man skal være rigtig stor YouTuber. Og så tænkte jeg, jamen det kunne egentlig være meget fint at lave sådan en lille video, hvor jeg snakker omkring, hvad jeg egentlig vil med hensyn til YouTube. Og det jeg vil med YouTube, det er selvfølgelig at lave video til jer, fordi jeg synes, det er mega hyggeligt at lave video til jer. Jeg vælger ikke at købe det helt store udstyr, de der store spejle, eller ikke spejle, men de der lys. Baggrundslys og stort fedt kamera og vloggingkamera og det ene og det andet, bare for at få filmet nogle video til jer. Jeg synes det er okay, at man engang med lige filmer med ens mobil og laver de her videoer på YouTube, så vil jeg også gerne have lov til at se ud som jeg gør. Det vil sige ikke putte dem makeup på og have nattøj på, hvis jeg skal filme en video eller et eller andet, eller vådt hår. Fordi jeg vil gerne vise, at det er okay at være anderledes. Det er okay at lade være med at have makeup på for at filme en video. Det er også det, jeg viser meget i min vlog. Min vlogs, det er, at det er okay at se morgengrim ud, eller okay ikke have været i bad i et par dage, eller sådan nogle ting. Og jeg synes, det er så dejligt at filme sådan nogle helt stille og rolige videoer, hvor man ikke skal tænke på, ej, nu skal jeg lige have makeup på for at filme en video. Fordi hvad nu, hvis folk synes om mig? Jeg synes, det er okay at se sådan her ud, for eksempel. Det er bare min holdning. Og sidste år, der brugte jeg meget tid på at spørge jer, hvad der manglede på min YouTube-kanal, og om I havde videoidéer. Og det vælger jeg at stoppe med i år. Fordi at der var nogen, der var sådan lidt, prøv nu lige, du må lige tage dig sammen, Lærke, og gør lige, hvad du selv har lyst til, i stedet for at spørge dem også til råds. Og det kan jeg udmærket godt se nu, at det har jeg spurgt rimelig meget på Snapchat. Og det er jeg virkelig ked af, men jeg har også bare været sådan lidt, hvad så skal jeg filme? Og så har jeg så bare fundet ud af, at så må der gå en uge, før jeg får lagt nogle videoer op, før jeg kan få ro til at komme med nye videoidéer til mig selv, altså. Jeg har jo hele tiden snakket om, at jeg skulle lægge video op om weekenderne og om onsdagen. Men det kan godt være nogle gange, at der lige går lidt længere tid, fordi jeg lige skal have tid til at få filmet de her videoer og redigeret dem. Så bare lige så I ved, at der kan godt gå nogle gange, hvor der går lidt tid imellem. Og det håber jeg er okay med jer. Som sagt, så lytter jeg til mig selv og mærker efter, hvad jeg har lyst til at få filmet videoer til jer. Jeg ved, at der kommer nogle så special videoer senere på året, og så kommer der masser af vlogs. Og min vlogging-kanal vil stå nede i beskrivelsesboksen, og der vil de andre sociale medier også stå. Vi skal blandt andet ud at rejse, og vi skal til koncert og masse arrangementer, som jeg kommer til at vlogge om en hel. Og hvad sker der ellers? Ja, så sker der ikke så meget. Jeg vælger ikke at købe det helt store udstyr, fordi at mit mål med YouTube, det er faktisk bare at filme videoer. Det er ikke at være stor YouTuber, som kommer til Guldtuben. Mega fedt at prøve at komme til Guldtuben, men det er ikke derfor, jeg laver de her videoer. Jeg laver de her videoer, fordi jeg synes, det er hyggeligt at snakke med jer. Men det var en lille kort lærketidsvideo her, hvor jeg ikke havde så meget at drikke med den her gang, men det var altså ikke lige min kop te. Og
Jeg har fundet ud af, at når jeg skal lave de her lærkelsesvideoer, så skal jeg have et eller andet papir og have skrevet noter ned, fordi ellers så frøvler jeg måske lidt i den her video. Jeg er ikke så god til at sidde og snakke sådan her, uden sådan at have en decideret, ikke guide, men sådan en decideret note til, hvad jeg skal sige, fordi det går ikke, synes jeg. Men jeg prøver, det er det vigtigste. Og jeg håber, I har det godt, og så ses vi selvfølgelig meget, meget snart igen. Hej, hej!